Prøv, du kan ikke engang se deres udrykning. Ja, babu, babu. Jeg dør sgu da ikke at stå her. Altså, jeg vil forstå, at lige nu har jeg da ikke lyst til at stå helt deroppe mere. Men når det er så sjældent, vi ser det herude, så er man nødt til at fange med. Ja. Det skulle da ikke hver dag, man ser noget som det her ude i Andst. Rolig. Sjovt nok 3 gange har jeg, det er 3 gange jeg har set sådan noget. Er det? Tager du Enschede, togulykke i Tyskland. Kort tid efter så kom Enschede i Holland, men det var det, der skete i Seest. Ja, min far han var med ude i Seest, det skete. Det er tredje gang, at sådan noget, det er ikke det er civilforsvars ammunitions... Det der var ikke ammunition, det var nytårskrudt, det var ikke ammunition. Det var ikke nogen pistol eller krudt og det hele. Det er fornuftigt, at de stiller bilen. Endelig der får de noget for at lave dem fra brandvand. Ja, jeg skulle også lige til at sige, de står sgu da til en pæn bøde, dem der har haft det stående. Ved du hvad, hvis de nakker ham, som har gjort det, han får ved her, det er så en kraftig bøde, at han aldrig kan komme til at betale afbetalt mere. Ja, det tænkte jeg. Der kommer de sgu. Nej, det er indsatslæger. Det er indsatslæger. Det er sådan i Kolding, der har de 5 indsatslederbiler stående. Ja, jeg skulle da se, nu står brandvæsenet sgu da helt hernede. Ved du hvorfor de holder her? Fordi de kommer til vidt i bilen. Ja, det er sådan. De har taget, det er bedre at de holder her, og så går de op og sikkert så i stedet for at de får der ødelagt deres biler. Ja. For de ved ikke hvad der sker, og det er sådan, at den der hvis de vil slukke den. Du sætter dig pænt ned. Sæt dig pænt ned. Uffe. Sit. Og han er sgu da glad, mor. Jeg får lov til at se det i virkeligheden. Ja. Det er sådan, han kan fortælle noget her til sine børn, hvad der er sket i Amst, den og den der. Ja. Det er babu, mobber. Og det ser ud til, at de kun lige er blevet kaldt ud, for mange af dem, de har sgu da slet ikke deres tøj på endnu. De er bare mødt op i deres almindelige tøj. Jamen, det er måske nogle frivillige. Det kan selvfølgelig godt være, det er frivillig brandvæsen. Det er frivillig brandafdeling fra Lunderskole, hvis jeg regner det. Ja. Jeg tror nok, de har længe set det, og så kommer og kører de over her. Det er, hvad jeg kalder kammeratskab. Ja, det synes jeg også. Og det værste er, at vinden den går direkte mod Lunderskole. Jeg forstår bare ikke, hvorfor de ikke ved her. Det er sådan ved her, det er en politibil, og så der ved her, det skal være vejen. Det tænker jeg også, så folk de ikke ligger og kører forbi og rundt omkring. Det står godt dårligt. Lige nøjagtigt, der er en vejspæring, men det er der, hvor man skal være. Ja. Okay, det bliver mindre nu her. Ja. Og så satte det hurtigt på YouTube i nu her, det er så den første, som har gjort det. Ja. Så var det sådan fyrværkeriafdeling i Ernst. Men jeg tænker sådan lidt med alt det røg, så plejer der skulle der komme flammer, når de er så sort. Nej. Der skal det være kraftig hjælp til. Ja. Dengang var så det over fjernsyn. Jeg tror ikke, jeg så ikke i nyhederne dengang fra Holland. Ja. Jeg kan ikke, det er sådan, jeg troede, jeg havde det sådan,